Veninder for altid er en bog på indtil videre fire i serien. Det kan godt være, der kommer et par mere. Veninder for altid handler om, hvordan det er at være på din alder, og hvordan det er at være sådan 11-12 år, hvordan det er at være blive forelsket for første gang, ligesom for eksempel Gie bliver forelsket i Frederik, og Josef bliver kæreste med Benjamin. Og så handler den om familie, og hvordan man kan føle sig svigtet af sine forældre, eller holdt af af sine forældre. Og så handler den også om, hvordan det er at have veninder. Og det er nok det, den handler allermest om. Den hedder jo også Veninder for altid. Den måde, jeg fik ideen til den her serie om veninderne på, det var, at jeg havde fået at vide af forlaget, som hedder Høst og Søn, kunne du ikke godt tænke dig at skrive en bog, der handlede om nogle piger på sådan 10-12 års alderen? Kunne du ikke prøve at tænke over, om man kan det? Og så tænkte jeg. Og den måde, jeg tænkte på, det var, at jeg tog min hund og gik en tur i skoven. Og det var en lang tur. Fordi på den tur, der fik jeg ideen til de første tre bøger i serien. Og det, jeg tænkte, det var, at jeg ville godt have flere forskellige piger. Jeg ville gerne have, at de ikke var på helt samme måde, sådan så at for eksempel dig som læser, at du måske mindede om den ene af dem, og din veninde mindede måske om en af de andre. Sådan så at man kunne identificere sig med dem. Og derfor så fandt jeg på, at der skulle være en pige, som godt kunne lide noget med sport. Og det blev så hende Ane. Og så skulle der også være en pige, som der var vild med dyr og natur. Og det blev Tammy. Og så skulle der være en lidt mere forsigtig pige, der godt kunne lide at læse. Og det blev så Gie. Og samtidig så er de jo adopteret, som du ved, hvis du har læst første bog. Og det er jo også noget, som der er nogen, der oplever. Og den fjerde pige, hun det er så Jose. Og Jose, hun elsker at synge, og det er der jo også rigtig mange, der gør. Der er jo rigtig mange af jer, der godt måske drømmer om at blive sangstjerner eller komme med i X-Factor. Derfor synes jeg, hun skulle være med. Veninder for altid, det er en bogserie, hvor du er velkommen til også selv at komme med nogle forslag. Så hvis du, der er noget, du savner i serien Veninder for altid, så er du velkommen til at sende mig en e-mail. Så kan det jo være, at jeg pludselig finder på at skrive en femmer eller en sekser eller nogle flere i serien.